Hej, velkommen til. Jeg vil gerne lige undskylde til de folk, som måske ikke har fulgt med i min Hvordan fungerer YouTube-videoer førhen. Men vi kører lige en lille intro, så vær klar til at skrue ned om 3, 2, 1. Jeg tager dig med, hvis det er okay, lad os komme afsted. Hvis det er okay, det her er YouTube, det er lige her det sker, hvor videoerne er. Du vil gerne vide, hvordan man gør det, ikke spille tid. Hvis du tager det, så kom med og lær, hvordan det fungerer. Du skal ikke være svær. Og det går sådan her. Tag med mig på tur, lad mig vise dig. Hør efter alle vær, afvis mig, hvordan fungerer YouTube. Hvordan fungerer YouTube, hvordan fungerer. Velkommen tilbage. Nu skal I se, det her det er min Facebook. Der er et link til min Facebook nede i beskrivelsen. Inden på min Facebook, der har jeg spurgt, hvordan og hvorledes vi skal gøre med Let's Plays i Minecraft. Om jeg skal fortsætte med hardcore eller ej. Så hvis vi har noget skulle have sagt der, I kan se, der er allerede 134 personer, der har sagt fuck det pis der, drop den, vi skal spille en modded Let's Play i stedet for. Og så er der 23, der har sagt, at de gerne vil have hardcore fortsat. Og 9 personer, der siger, at de gerne vil have en helt almindelig vanilla. Stille og roligt, uden noget pis, let's play. Så hvis I har en anden mening end det, der ligesom fører lige nu, hvilket er mods, så vil jeg anbefale jer at komme ind og lige like siden en gang, og så få stemt. Men jeg spurgte også om noget andet. Jeg spurgte om ikke snart det var tid til en ny omgang, hvordan fungerer YouTube, som er det, vi er i gang med at lave lige nu. Og der har jeg fået en masse rigtig gode kommentarer. Der er den her hurtigt, som Andersen skriver, hvordan man fikser YouTube buffering. Så vidt jeg ved, så er det faktisk noget, der ikke så meget har noget med YouTube at gøre. Det er mere ens netforbindelse, der definerer det. Altså hvis du mener video buffering, tænker jeg på. Jeg ved ikke lige, hvad det ellers skulle være. Hvis ikke det besvarer de spørgsmål godt nok, så må du lige endelig skrive igen. Derudover har jeg så fået en masse spørgsmål med design og så videre. Men design ting synes jeg, vi skal vente med. Og så tager vi de helt basale ting lige nu. Der er en, der siger her, hvordan man laver sådan en rum til sin film, ligesom andre ting er medvirket i Spore sæson 4. Tillykke med 5.000 subs. Tusind tak for det, Natalia. Og det er det samme, som Lasse han skriver hernede, det med playlister. For det er nemlig playlister, det handler om. Og hvis I er i tvivl om playlister, så er det det, der ligger hernede. De her afspilningslister. De fungerer sådan, at hvis nu jeg gerne vil have en af mine videoer smidt i en playlist, lad os sige, at Flat Out episode 2 skal i en playlist. Det er den allerede, men hvis nu vi siger, at den skulle i en ny playlist, pauser den lige, så den holder. Sådan der. Så går jeg ned her og siger føj til. Og så hvis jeg har lavet en playlist, så skal jeg egentlig bare klikke på den. Hvis jeg vil smide den i Flat Out, så skal jeg bare klikke nu. Den ligger der allerede, så der er ingen grund til at klikke. Hvis jeg vil lave en ny, så skal jeg bare trykke hernede, og så skriver jeg røvsnaps. Og så den skal være offentlig og oprettet afspillingsliste. Og så er den der, men den bliver ikke vist på din kanalforside nu. For at den skal blive vist på kanalforsiden, der skal du lige ind. Så skal du lige ind og sige rediger. Og du gerne vil tilføje afspillingsliste. Det har jeg faktisk ikke fået gjort. Hverken med Let's Try eller Flat Out. Så dem vil vi gerne tilføje. Og de ligger så ned i bunden. Og så kan man så flytte dem op, hvor man synes, de skal være. Flat Out skal op, for det er noget video, vi har kørende lige nu, så der kommer nok flere videoer sådan ud, om ikke alt for længe med det. Så den ryger heroppe i toppen. Måske den skulle spore ligge der, for den ligesom om, ja, det tror jeg. Og så Let's Try kan vi sådan ligge hernede, for den er ikke så vigtig. Vi fyrer den der. Jeg har i øvrigt, som jeg ville sige, hvis jeg kunne finde ud af at tale, overvejet at lave helt om på min afspilningslist opsætning her. Men det er noget, jeg finder ud af, det behøver ikke at spekulere så meget over. Jeg skal lige have mig selv til at holde kæft. Sådan der. Så det er sådan, man laver afspilningslister. Mickey Minaj Johansen spørger, hvordan skifter man navn? Det kan man ikke. Så sådan det. Så må man lave en ny kanal, simpelthen. Så
Hvis I laver en kanal, og I har tænkt jer at gøre et grundigt stykke arbejde, så sørg for, at navnet er et, I faktisk gider. For man kan ikke skifte navn på YouTube, desværre. Hvem har vi mere? Og Thomas han skriver, at jeg skal lave noget om de ting, man får som partner. Det gør jeg i en anden video, det vil jeg lave i en video for sig. Og inden jeg spørger om, hvordan man uploader video til YouTube, jamen det er faktisk ikke så vanskeligt. Det er, når du er inde på din, du er logget ind, altså du har oprettet en bruger, og så er du logget ind, så har du en knap der, hvor der står upload. Selvfølgelig har du lavet en video først, og den ligger på din computer lige nu, og så siger du, klikker du bare på upload. Men så er det bare at klikke på vælge filer fra din computer, så vælger du din fil, trykker upload, og så uploader den. Og så er det sådan set bare dit internet, der bestemmer, hvor hurtigt du får uploadet videoen. Lad os se. Så det er en, der siger her, hvor mange subs skal man have, før man kan lægge en video på YouTube, der er mere end 15 minutter lang. Faktisk så burde I se det herinde. Jeg ved ikke præcis, hvor det gemmer sig henne. Here we go. Upload HD-video i forskellige formater på op til 15 minutter. Forøg din grænse. Klikker vi på. Og så indtaster man sit mobilnummer. Og så sit land selvfølgelig. Det står som standard på Danmark. Og så sender man. Og så får du en sms eller et eller andet. Jeg tror faktisk, du får en sms med en kode, du så skal taste ind. Jeg kan ikke huske det 100%. Jo, det er sådan, det foregår. Det står lige her. Indtast din mobilnummer, så sender vi dig en sms med bekræftelseskode fra Google. Så du indtaster din mobilnummer, og så får du det næste skærm. Det er så med den kode, der som står på din sms. Så det er faktisk bare sådan, man gør det. Så siger Fredo, han siger, at han gerne vil vide, hvordan man blokerer en på YouTube. Det kan jeg sgu ikke godt forstå. Det er også meget rart at vide. Lad os nu sige, at vi er blevet pisse uvenner med Potter. Og Potter, han sidder bare og skriver rigtig nederen ting. Så hopper man ind på Potters kanal. Og siger vi, hallo Potter, din røvbanan. Jeg er træt af det der. Blokér bror, den er lige der. Så du går ind på, ind på deres feed, eller deres udvalgte, hvor den nu starter op henne. Det er sådan set ligegyldigt. Sådan der. Og så står der om kanalen, og så nogle links eventuelt. Og så hernede står der af The Potter XD. Og så klikker man på den lille pil der, og så blokerer man. Det er det samme som hvis man vil sende en privat meddelelse, det gør man der. Der er så nogle andre, der har sagt, hvordan sender jeg et videosvar, Brian? Det kan jeg lige vise jer. Så hvis vi hopper ind på Potters video her, hvor han spiller med Obirex. I kan se, jeg var i gang med at se den, inden jeg gav mig til at optage det her. Det er fedt, at YouTuber begynder at huske det. Det er bare en skam, at den ikke husker det hver gang. Det forstår jeg faktisk ikke helt. Så nu må vi se. Men så hvis jeg vil lave et videosvar til den her, så siger jeg, svar denne video. Opret videosvar. Så kommer jeg ind. Der kan jeg ikke sende svar til denne video. Nå. Vi prøver en anden ind. Der er den her, hvor jeg fjoller med Marie. Der er jo ikke nogen, som ikke helt fattede, at Marie hun faktisk synes, at det her det var sjovt. Så de folk af jer, der har set den her video fra klip, Brian from Denmark med Marie, GXP Gaming, Obirex og Potter XD. Hvis der er nogen af jer, der har set den og ikke kender min humor, så kan jeg godt forstå, hvis I bliver i tvivl. Men tro mig, Marie hun kender min humor. Vi har trods alt kendt hende hele mit liv. Men hvis vi nu vil lave et videosvar til den her, trykker vi opret. Og så siger jeg, jeg vil egentlig gerne smide den her flat out som videosvar. Så klikker jeg på brug den valgte video, og så skal han bekræfte, at det er okay, at den bliver brugt som videosvar. Jeg vil sige, at jeg får rigtig, rigtig mange videosvar, som ikke har en skid med noget som helst at gøre. Et videosvar, synes jeg, skal have noget at gøre med den video, man svarer på. Så derfor så jeg ignorerer, og nogle gange så anmelder jeg det som spam til YouTube, og jeg ved ikke, hvad de så gør fra det, eller hvad de så gør ved det derfra. Det er jeg egentlig også ligeglad med, fordi jeg synes, det er lidt fjollet, at man sidder og fyrer videoer afsted til nogen om noget, som egentlig ikke har noget at gøre med det, som man vil svare på. Fordi et svar bør være, som det for fanden ligger i ordet svar. Et svar! Okay, det var mange gange, jeg fik sagt svar der. Nå, either way. Lad os lige se, om der er en, vi kan tage hurtigt her. Der er en, der spørger, hvordan man redigerer en video derinde, for eksempel putter tekst op eller billeder ind til en sang. Det kan man ikke. Du kan ikke bare putte billeder ind på en sang. Du skal uploade, du skal lave videoen først. Videoen skal du lave på din egen computer, og så banker du den op der. Hvis du så vil putte annoteringer på, som det hedder, så gør man det herinde. Så jeg har alle mine videoer lige her. Bum, bum, bum. Så siger jeg, jeg vil gerne annoteringer. Så kan jeg nemlig få skærm eller få noget lyd på. Shhh. Brian, tid nu stille. Tilføj annotering. Så er der nogle forskellige muligheder her. Den ene, det er en pause. Så kan man sætte en pause ind på 5 sekunder, hvor der så ikke sker noget som helst. Videoen står stille.
Vi kan lige prøve at se, hvordan det ville se ud. Og så er der pause. Og den kører så i 5 sekunder. Og så fortsætter videoen. Man kan også gøre det, at vi vil gerne tilføje en anden annotering. Vi vil gerne have en taleboble. For der er noget, vi gerne lige vil gøre folk opmærksom på. Sådan, så kan man, hvad fanden? Kan man ikke trække den længere? Nå, men det kunne man engang. Så skal vi skrive flot dunk. Og jeg er lidt træt af, at jeg ikke kan trække den der længere. Hvis I andre kan trække i den, det burde I altså kunne. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg ikke kan. Sådan der. Så står der flot dunk. Og hvor lang tid annoteringen varer, kan man så indstille hernede. Eller faktisk, så skal du markere den der. Så kan du sige, jamen jeg vil gerne have, at den starter på 3 sekunder og 6 frames. Og så slutter på 8 sekunder og 6 frames. Det vil sige, at den varer 5 sekunder. Hvis jeg har den varer længere, så klikker jeg bare opad, mens jeg har markeret sekunder. Hvis jeg vil have, at den skal vare minutter, så klikker jeg opad der. Men så står der så bare flot dunk hele vejen ind i videoen. Selv når vi når sådan herind. Hvor det ikke giver skide meget mening, for det der, det er jo ikke en dunk, det er jo en kølerhjelm. Ikke? Så har vi også andre annoteringer. Vi har sådan en bemærk. Den har jeg brugt nogle gange til forskellige ting. Så kan man sige, bilen er lånt. Jeg har ikke stjålet den. Bare lige så folk ikke er i tvivl, du ved. Så kan man lige, også, så kan vi, det, altså det kan man med de fleste af de her ting. Der kan man så ændre på størrelsen på skrifttypen også. Vi gør den meget stor. Åh, bilen er lånt! Vi kan skifte farve på lortet. Hvad fanden, kan vi ikke? Nej, vi gør den sort. Sådan der. Og så kan vi gøre, den her fucker, den der kasse, der, den kan vi lave til en anden farve. Sådan, hvis vi har lyst til det. Jeg ved ikke lige, hvorfor man skulle have lyst til det, men det kan man gøre. Så vi prøver at køre det. Så kører den i 5 sekunder. Og så er den væk. Så kan vi tilføje en anden annotering, en fremhævning. Det er sådan en lille frækkert her, som man kan bruge til at lave skjulte links med. Så hvis nu jeg havde lavet en hemmelig konkurrence, for eksempel, hvor folk skulle finde et skjult link, hvilket jeg faktisk har overvejet at lave, sådan uden at afsløre det, sådan at folk selv skal opdage det, så kan man sige, jamen, og alle de her annoteringer, de kan bruges til at lave links til andre videoer med. Men så kan vi sige, den her, når man klikker her på det her specifikke tidspunkt, vi kan sige, at det her link, det skal kun være muligt at klikke på i et sekund. Sådan der. Nu er det der kun i et sekund. Så kan man sige, at vi vil gerne gøre det til et link. Og vi vil gerne link til en bestemt video eller til en kanal for eksempel. Hvis vi gerne vil link til Potter. The Potter XD. Åbn link i nyt vindue. Så kan I se her, at hvis jeg lige hopper lidt tilbage. Og trykker play. Stopper lige lyden. Så kommer den ind her lige om lidt. Lige om lidt er den der. Kom så. Okay, vi kommer til at springe ret langt tilbage, faktisk. Nå, men den er der, og den er der på 45, ikke? Så står der 41, 42, 43, 44, 45. Nu skulle den gerne være. Der var den. Så kan vi klikke på den. Og det virker så ikke her i previewet her, ikke? Men der kan man så klikke hernede på. Lad nu lige være med at køre rundt op. Der kan man så klikke hernede på vis eksempel på link. Og så kan man se, hvad der sker, når man klikker på den. Pop op. Der var Potter. Tilføj annotering. Vi har også mulighed for en titel. Så vi skriver mega sej bil. Det er en rimelig dårlig titel, kan man sige, ikke? Men det kan man gøre. Så kan man flytte den deroppe i toppen. Der skal den være. Det kan man så ikke gøre til link, kan jeg se. Men vi kan ændre skrifttypen. Sejt. Så kan vi tilføje en annotering mere. Etiket. Den har jeg faktisk aldrig brugt. Hvad fanden gør den? Nå, men lad os se. Lad det der. Så kan vi sige det her er bilen. Og så kan vi lige se, hvordan den fungerer. Vil lige vælge den derovre. Og så er det, når folk holder musen over. Så den bliver lige markeret. Og så kan folk holde musen over, og så kan de se. Nå, det er bilen. Okay, så forstår jeg. Nu giver spillet meget mere mening for mig. Det er annoteringer, og det er sådan set det, man kan. Man kan også redigere sine videoer lidt, sådan, altså lidt mere. Så kan man lige forbedringer. Og så kan vi lige være stille der en gang. Og så kan I prøve at se her. Der er nogle forskellige muligheder. Vi kan dreje den. Så roterer vi bare hele billedet. Det vil jeg så ikke anbefale. Så vi drejer den lige tilbage igen.
man kan beskære videoen, så har man lavet klip. Det gider vi faktisk heller ikke. Vend tilbage til originalen. Okay, lad lige være nu, ikke? Psh, Brian. Forbedringer. Vi gider ikke beskære. Det er kun, hvis man har en video op, som man gerne vil klippe sammen med en anden video, man har uploadet. Så man kan godt videoredigere herinde. Det er lidt indviklet, og det er lidt besværligt, men det kan godt lade sig gøre. Vi kan vælge den her, hvis vi lige hopper lidt længere ind i videoen, så kan vi vælge den her stabilisere. Den vil jeg så ikke anbefale, især ikke til sådan noget som bilspil. Vi kan prøve at se, hvordan skærmen ser ud herovre. Herovre har vi eksempelvisning. Man kan ikke 100% regne med udseendet på den, men den er en rimelig godt fingerpeg. Og I kan se, at skærmen den kører rundt. Og det er ikke fordi, den prøver at gøre billedet så roligt som muligt. Det vil jeg gerne anbefale til gameplays, fordi oftest så er det meningen, at lortet skal se lidt forvirrende ud og sådan noget. Hvis man har lavet en almindelig video, hvor man går ned igennem en gågade og filmer sig selv, så er det måske en god idé lige at sætte stabilisere på, sådan at det ikke sådan gynger for meget eller whatever. Vi slår den lige fra igen, og så siger vi, jamen vi vil gerne prøve at kigge lidt på lysstyrken her, så vi kan skrue lidt op for lyset. Eller nu skruer vi så meget op for lyset, skal I lige være forberedt på. Og så kan I se forskellen her. Vi kan lege med kontrasten. Skru op for kontrasten en gang, hvis vi fyrer helt op for den, så bliver det meget emo-agtigt nu, måske bare så løjere. Sådan der. Vi kan give den meget mere farve. Ja, vi kan give den ingen farve. Vi kan også give den en farvetemperatur, men så skal vi have lidt mætning på. Altså hvis vi også sætter mætning på 0, og hvis vi nu gør den sådan til helt standard, det som jeg havde før. 0. Og så giver vi den farvetemperatur. Hvad skal vi gøre? Skal vi prøve at gøre den rød? Prøv lige at gøre den rød. Og så er den blevet sådan mere sådan varm at se på. Vi kan prøve at gøre den kold at se på. Ej, lad nu være. Sådan blå og sådan lidt mere chill at se på. Og så jeg prøver lykken. Der tester den bare sådan. Der gør den alt muligt selv. Det bliver faktisk sådan ok der. Det ser ikke perfekt ud eller noget som helst, men det er sgu meget godt. Jeg har ikke tænkt mig at gemme det, fordi den video er som den skal være. Bortset fra at kvaliteten godt kunne være en lille smule bedre, men det har ikke noget med det her at gøre. Kvaliteten, den, især når du laver gameplay videoer, så er kvaliteten defineret af din computer og hvor høj opløsning du optager i. Jo højere opløsning du optager, jo bedre kvalitet. Men jo højere opløsning du optager, jo større sandsynlighed er der så også for lag. Så hvis man ikke har den hurtigste computer i verden, så er det ikke en god idé at optage i alt for høj opløsning. Men det var alt for den her, hvordan fungerer YouTube. Hvis I kan lide det, så klik på like, fordi så ved jeg, at jeg skal lave mere af den her slags. Og mit største mål med min YouTube, det er at gøre så mange mennesker som muligt glade. Så hvis I kan lide det, så giv mig en thumbs up, så jeg ved, I bryder jer om det. Og så ved jeg, at det er noget, jeg godt kan fortsætte med at lave flere af. Og næste gang, der snakker vi design, og det er kanaldesign og opsætning af ens kanal. Og så kan vi på et andet tidspunkt, det bliver en anden serie, tror jeg. Men jeg vil i hvert fald lave en video, hvor jeg lige forklarer lidt om gode måder at starte en gameplay kanal op. For det er det, jeg bedst skal udtale mig om. Men jeg kan godt komme med sådan nogle sådan generelle råd, som også fungerer til ikke gameplay videoer eller ikke gameplay kanaler. Så alt for den her gang, det var det sgu. Ja, det var det sgu. Brian from Denmark signing off. Peace.